ned på. Jeg tror slet ikke, det var blevet. Ja. Nå, det skal lige varme lidt op, det er ikke slået op, jo. Og det går i gang med nu. Det er jo ikke arbejde, jeg siger. Du må godt tage på knæene. Ja, det var på ryggen. Ja. Skal du med sige? Hvor sparker vi løgne, Philip? Det er et kort program. Så okay. Kom her. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Nå, vi skal lige bruge en assistent. Hvad hedder du? Vand. Nej, de stiller herovre en gang. Jeg er ikke for fuldt. Godt, Johan, har du det godt? Jeg glemmer. Ja, det siger du. Prøv lige at tage hånden frem med. Vi kan lige... Er der andre kropsdele, du skal have rettet til, inden vi går i gang? Godt. Så jeg tager lige en forudsigelse ud, og lad os prøve at se en gang her. Et lille kig ind i fremtiden, ikke? Lad os prøve at se, har du lodsetal til på lørdag? Nej. Sådan der. Så spreder vi lige kortene lidt ud, og en til andet, det er jo ikke en julefrokost. Så tager du pegefingeren. Så peger på en. Det skal det være. Den der. Okay. Der er jo en del muligheder, jeg kan blive om det. Prøv at vente om her. Du må godt vente om. Det er en 6. Okay. Lad os prøve at se en gang. Den matcher dig meget godt. Er du ude? Jeg prøver igen, det kan være tilfældet. Prøv igen. Sådan der. Nu er det i hvert fald min tid op, ikke? Så jeg tager et kort ud. Og jeg tror, du lige er i humør til den her. Prøv en gang til. Prøv at skubbe en frem. Skal det være inden der? Okay. Vil du kigge på kortet på bordet? Så sidder den på skulderen her. Nå, okay. Det er ikke noget materiale at gøre. Du har taget rød toer. Det er klart for mig godt. Kan du klare mere skuderi oven på den, Johan? Sagtens. Okay. Lad os prøve at se en gang her. Måske kan vi lave et eller andet. Vil du lave noget, Nicolaj? Lave noget? Ja. Det vil du godt. Du skal ikke bruge den her, vel? Jo. Okay. Skal du bruge Johan? Om lidt. Om lidt. Okay. Johan, du må godt se det backstage. Så er du backstage pass? Ja. Tjek. Nå, okay. Nu kommer Nicolaj Skov, damer og herrer. Så godt imod ham. Jeg hedder Nicolaj, og jeg skal skrive et klubstop. Til det første trick, så skal vi bruge 4 kort. Sådan der. Vi kan lige lægge de andre, ikke? Og publikum, de skal holde øje med jer eller 2. Jeg blander dem lige. Og den blanding, den gør, at jer eller 2 ligger der på toppen. Hvis man ligger ned under, knipser en gang, så er det op på toppen. Hvis man lægger det ind i midten, knipser en gang, og også op, så er det også op på toppen. Hvis man lægger det ned på bordet, knipser igen, hopper det op på toppen. Hvis man lægger det ned under, knipser en gang, hopper det op på toppen. Hvis man lægger det ned under, knipser igen, hopper det op på toppen. Lægger det ned på bordet, og det hopper stadig op på toppen. Okay. Okay. Der er en del, der tror jeg bruger 4 eller 2, og så vil det ikke rigtig være så svært. Så jeg vil gerne vise, at det øverste kort er fra 10. Og det næste øverste kort er også fra 10.
Og det tredje øverste kort er også parti. Og det sidste kort er også parti. Jeg er 2, så er det 4 parti, så vi har 1, 2, 3, 4 partier. Men hvis vi lige rysser sættet i gang, så kommer der en joker. Knips en gang, kommer der en anden joker. På toppen er der en joker. Og sidste kort er en joker. Til det næste trick, så kan du lige blande kortet. Så bare lige altid til. Okay. Bare lige sige, at de alle sammen er forskellige. Nej. Prøv at trække et kort. Og vise til kameraet. Okay. Så prøv at sige stop. Men læg det lige der. Og så tager jeg bare det af nogle gange. Vi kan tage nogle flere gange. Og nogle flere gange. Okay, Johan, det jeg har prøvet at lave, det er noget som en top card control, hvor man får publikumskort op på toppen. Så fordi jeg har lavet det, så vil jeg gætte på, at de kort var sådan. Okay. Prøv at holde dine hænder sådan her. Så er du trække ind foran her. Så ligger vi sådan her, for at få dem sammen. Så hold den lidt op i luften. Og så tager jeg bare det næste kort. Og sådan der. Så du hvad der sker? Jeg har kørt i. Prøv at sige det godt. Det næste trick, det er et møntrik, og nej, det er bare lige, jeg ved ikke, man skulle kunne høre, at der er mønter i. Tak. Men hvis man gør sådan her, fokus, så forsvinder de. Ingen mønter her, ingen mønter her, ingen mønter her. Men hvis man tager den her kapsel og sætter oven på ringen, så kommer der nogle mønter her. Og ringen, den gør det hele, så hvis jeg gør sådan der, så forsvinder de derovre. Men de her mønter, de er lidt mærkelige, de kan godt lide at være herovre, og det ikke er det her. De kan også noget andet, hvis man sætter ringen på her, og sætter det på her, og sætter kapslen nedover, så går de igennem. Jeg kan ikke lide det. Jeg glemte det før, så jeg vil bare lige tjekke, at publikum de kan ikke lige få fingrene igennem her. Nej. Men hvis man så sætter stablen herop, og sætter kapslen nedover, så går de igennem alligevel. Okay, prøv at komme med din hånd og stikke den ind foran. Så kan vi tage møntstablen, og så stille den ind. Prøv at lukke din hånd. Og så fordi jeg har trylleringen, så har jeg også mønterne på åben hånd. Ingen mønter der. Okay. Jeg har den her møntstak i hånden, og jeg skal bare lige prøve at se, om du kan læse, hvad der står nede på bunden af mønten. Water, dollar. Ja. Nogle gange så synes mine forældre ikke, at det er så smart, at jeg tryller med så mange penge. Så i stedet for quarters, så kunne det være, at vi lige kunne starte forfra. Man kan stadig godt høre, at der er mønter i. Men den her gang, så er det altså selv. Nikolaj, Tak for det. Nikolaj, skub i den her.
komme hjem. Ja, myndig er. Nu også Michael. Navn og foran. Alle kortene er der. Det er ikke rigtigt. Ja, det tror jeg, ikke? Det opdager ikke noget. Jeg har lige så pakket kortene, mens Nikolaj han skulle. Så jeg har taget 4 kort fra, kan du se. Og de vil fortælle mig noget om et kort, som du vælger om et øjeblik. Først skal vi vælge et kort, så hvis du lige tager en ud. Du må godt holde den op mod kameraet. Det må du godt. Jeg skal nok kigge den her vej, der kan jeg ikke se skærmen. Hvad? Hej den. I ser ikke. Kameraet ser ikke. Det ser det ikke. Det finder du det. Okay, så bare lægge kortet her med bagsiden op. Sådan der. Det er mere sådan, du får det hele på storskærmen. Se. Hvis du nu ligger sådan her af, nu ved du også lidt om toleri, Michael. Så er det faktisk nemmere at finde den igen, ikke? Ja, men det er jo den mærke bagpå. Det er faktisk det eneste kort, der ligger med bagsiden oppe i bunken, ikke? Men herover, der ligger jo også en kort. Og de matcher jo lidt. Kan du se, den har samme bagside? Ja. Kan du se det? Det er ikke helt tosset, vel? På forsiden, der kan jeg se, at det muligvis var et lavt kort, du valgte på den første her, ikke? Den anden, den siger, at det nok var et rødt kort. Og den her siger, at det muligvis var en rude, og den sidste siger, at det nok var et S. Kan det passe? Bare fordi jeg står her med alle S'erne, så tænker jeg bare, det kunne godt være. Ja, jeg ved det ikke. Men det er okay. Jeg ser her, vi har jo et lille bevis her. Nå, det er sgu da ikke sådan. Ja, så ligger der på det ikke. Nå, der var